Vi er her på Tønder Gymnasium. Her skal I gå, fordi HF er næsten lektiefrit. Der er en høj grad af aktiviteter, der er aktuelle temaer og problemstillinger, og så må du bruge IT i undervisningen, og så er der en social udvikling. Der er 3 klasser på HF. M-klassen, som står for medie, P-klassen for pædagog og lærer, og S-klassen for sundhedssektoren og politiklassen. Ja, det er meget godt, at HF det er lektiefrit, fordi så har jeg mere fritid og tid til venner og arbejde efter skole, for eksempel. Det gør det meget bedre, i stedet for at man skal til at aflevere skriftligt, og hvis man så er forsinket med afleveringer og sådan noget, så skal man til at finde lærerne og sådan noget, så kan du bare aflevere det på for eksempel first class eller Ludus, hvis det nu. Så ja, jeg synes, det fungerer meget fint. Gør det meget nemmere, så sparer vi også på træerne og sådan noget, angående papir og sådan noget. Sagtens. Jeg føler, at jeg har meget mere fritid og tid til at være mig selv og bare tage det stille og roligt. Vi var helt nede på 1 klasse, og vi havde et frafald, som var betænkeligt stort. Så derfor så var vi klar over, at vi måtte gøre et eller andet for at gøre HF bedre og mere attraktiv. Karaktergennemsnittet er siden steget med 1,1 fra 4,7 til 5,8 på den nye skala. Frafaldet er til gengæld gået ned fra 30 til 12%. På de HF-elever, vi har nu, at de er simpelthen gladere, og de holder mere af deres skole, end dem, vi havde i gamle dage. Så de går med rank ryg og smiler. Jeg snakker med Jeanette, som er lærer her på Tønder Gymnasium. Jeg synes, det er fedt. Fordi at jeg synes, det er fedt at have nogle andre elever end bare de almindelige gymnasieelever, fordi de kan nogle andre ting, end almindelige gymnasieelever kan. Ja, det synes jeg. At der er ingen grund til, at man skal lære ting derhjemme, hvor man ikke har mulighed for at få hjælp, og man har ikke mulighed for at snakke med hinanden. Så man kan sige, der hvor læringen den foregår, det er jo på skolen, og selvfølgelig skal den være der. Det er klart. Ja, fordi man skal tænke over nogle andre ting, når man har HF-elever også. Fordi det er næsten lektiefrit, så er der jo nogle andre ting, man skal overveje. Sådan pædagogisk, og hvad man gerne vil lære dem. Nogle andre elever, men det betyder ikke, at de er ringere. Det betyder bare, at de gør tingene på en anden måde, og det skal vi bare arbejde med. For der er jo en grund til, at man kan sige, at man er på HF i forhold til S6. Og det er jo fordi, man har et andet mål med det, man gerne vil.